Detector King, we're on the trail, through the Danish fields, down the Viking trail. Nå Michael, har du signal? Ja, et godt konstant 90'er signal. Okay. Det er lige til en højre side, det græs her i dag, var. Ja, det er det. Ja, men er manglen er bedre, så er vi nødt til det. Ja. Har du den op? Og det er stadig 90. Hvor er det rimelig højt, er ikke det, Blin? Hvor meget? Det er sådan rimelig højt på din side. Ja, jamen det er de der høje, gode koger Ja. ting. Så. Vi kigger. Men det er jo en fin mark. Altså, vi Jo. har jo haft gode fund på den Vi her har mark. romer på den mark her. Der har været romer, ja. Ja. Og fiber. Og fiber, ja. Ja. Så. Men lige i øjeblikket ikke være kredsen med marker. Nej. Vil vi ud og... Der ligger noget mynt her, kan jeg se. Yes. Dejlig jord ud over det. Muld, så er det ved noget. Ja. Vi kan da finde noget, kan vi se. Det er noget kobbermynt i hvert fald. Kan du se noget på den, eller hvad? Det synes jeg. Nå, men vi skal... En toskilling. Nej, fra 1800-tallet. Ja, Ja. med den der med... hvad hedder det? Ja. Ja. Tillykke med dagens første mønt, jo. En toskilling, tak. Nå, så fik du signal igen, Michael. Ja, Hvad så? det er stabil 84'er. 84. Ja. Det er noget, jorden den er blød, hva'? Ja. Ja. Er den oppe, hva'? Nej. Det kommer op nu, så må vi sgu ned og... Nå, så må vi ikke i dag. Det var et ben, hva'? Ja. I et vådt græs. Der er vådt her. Ja. Er der stort, eller hvad? Der er noget grønt her. Det ser meget, meget elegant ud. Jeg gør det ikke. Det var det sgu da en næb, er det ikke det? Jo, det er sgu da. Det er et net, det her. Det er stort. Det er min største. Ja, prøv at se. Se, hvis det er et net, så er det min største. Ja. Ja, den er helt se. Nå, Michael, efter fik det vand, hvad så? Jamen, så er der jo noget. Der er noget ridespor i den. Ja. Og lige noget tværspor der. Ja, den er fin. Ja, og så er der jo faktisk, der er spor, nålefæstet, ikke? Og så der, hvor den har siddet fast. Ja. Så den er jo helt. Ja. Den har godt nok fået noget her. Et buk, ikke? Men ja, Den er fin. det må vi nok sige. Tillykke med dagens første fiber. Fedt. Lækkert. Ja. Så her Mr. Detector King. Tilbage på marken. I fuld vigør. Det er rart at se dig igen. Yes. Og du har fundet noget, mener du? Ja, Ja. en 20 og en. En 20'er ren? Ja. På stregen og På streger cirka. Jamen så er vi jo med. As usual. Ja, jeg kan bare lige huske, hvor fanden der var han. Jeg kunne da høre den. Ja. Guleroden sagde noget. En mønt. Ja, den er også smadret, du kan ikke det? Jo. Men hvad er det, vi siger? En mønt og en mønt. Det er jo det, ja. Det er... Toskilling. Ja. Ja, den er lidt herret, hva'? 1786 eller sådan noget. Ja. Men, Tillykke med sølv. ja. Jo, det er. Ja. Sådan. Ja. Kønner den ikke? Nej. Den er der. Ja. Men altså, det er jo heldigvis en lækker jord, det her. Ja. Det er det. Dejligt nemt. Så god muld. Ja. Så lad os håbe, der er guld i mulde. Ja, det er
Jeg kunne i realiteten med en af de der aluminiumsrør der. Og hvordan ser den ud dernede? Det ser sikkert fra 15'erne. Jamen, men det ligger en bid nede. Ja. Spændende. Vi har lovet bunden at lave firkanter. Ja. Så vi kan lægge den pænt på plads igen. Ja. Ups. Hvor han gravet. Ja. Det er lidt stort. Ja. Ja, det var det også, kan jeg se. Det var rustfri stål, tror jeg. Jeg vidste jo, så lort bare lukket. Aluminiumsplade, ja. Ja, men det finder man også jo. Og det snyder sådan noget aluminium. Ja. Ja, men tak fordi vi måtte se med. Ja, Michael, så er du på den igen. Ja. Og med anden... Nu er jeg på Legend. Gulddetektoren, som man kalder den, ja. Ja. Jeg var jo så uheldig, ja. Og den var lavet op. Det er jo sådan, men ja. Her et fantastisk 46 signal. Okay, ja. Og jeg kører pitch, kun pitch. Yes. Stadig 46. Ja, det glæder os da. Og eddermame højt. Stor er ikke det? Jo. Ej, jamen ej, det er et af de flotteste nøglehuller, jeg har set. Og det er godt nok krummelyr på. Og det er helt. Ja, i anledning af, det lige har været op på FB-gruppen og på Detektor Fund Danmarks også. Jamen, tillykke med Se, så finder vi da lige sådan et her i kort. Det. Vi tager lige et billede af den, og så tillykke med det. Herre Detektor King er i jorden igen. Igen og igen, det er så meget sagt. Ja. Sølv og hvad? Jeg har fået klumper og klikker og sådan noget, så det er rigtig godt. Ja. Men jeg har en 70'er noget Yes. i pumpen. Ja. Skal vi ikke herovre imod? Ja. Vi kan se et eller andet. Ja, det er noget rundt. Er det en p-ring? Ja, noget spændende? Ja, det er spændende. Eller noget... Seletøj, tror jeg. Ja, jo. Men Ja. ja. Det er i hvert fald ældre. Et fund er et fund. Ja. Tillykke med det. Ja, tak. Nå, Michael, hvad står den så på i dag? I dag står den på en Private Selection nummer 31. Okay. Som er en, jeg fik i fars dagsgave. Og det er Blended by Egon Åberg. Yes. Det er... Ikke Alfons? Nej. Og det er jo han den store, der ligger ude i Rosengård Center. Men Ja, hvor vender om det igen. Ja, det glæder mig til. Det ligger jo mange forskellige steder. Fantastisk. Ja. Og lave faktisk. Bare gå ind og sige, hvad vil du have? Hvad skal den smage af? Og så får du den. Okay. Sagde min søn i hvert fald. Men skål, Michael, skal jeg prøve? Ja, og skål, og håber I alle sammen også har haft det ligesom os. Ja, du har, ja. Den er god. Den er rigtig god. Ja. Den er både sødlig og lidt stærk i det, sådan en god kombi. En god kombi, ja. Han har sgu få lavet en god ensøn. Det må jeg sgu sige. Ja. Men lad os sgu da. Første ordentlig snag efter kaffen, eller hvad? Ja. Det er rigtig godt rent. Ja, det ligger og svinger 30'erne, men det eddermame højt. Okay. Og jeg har fået det op. Ja.
Okay. Jo, Kun snart. der er noget grønt her. Ja, I skulle lige. Hvad fanden er det? Er det bjæl eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Det er noget med noget. Ja, ikke hul, er det det? Nej. Nej. Er det en stor fancy knap, eller hvad fanden er det? Der er jo mønster Ja, på. der er noget vægtlod, der er noget streg der, som om. Ja. Den er måske... Nej, for der er ikke hul i, så det kan ikke være en... Nej. Ja, men det var meget sjovt. Ja. Det er i hvert fald noget bronze, og det er noget, der er håndlavet. Ja. Men Er der nogen, der har nogle idéer? ja, hvis jeg lige et billede af det. Ja, der kommer et billede, ikke? Og Jo. så kan I lige komme med noget bud. Ja, men tillykke med den. Jo tak. Første fund. Vi fik morgenmad, vi fik rom. Og ja, flasken blev heldigvis ikke tom, men det er tekster ting, du kom i jorden. Ja, Har det blivet fundet op i det? og den er i den der jord. Overfladefund, eller hvad? Ah. Hvor er en grøn der? Ja, der er en grøn æg. Ikke et grønt æg, men en grøn æg. Det er mødt i hvert fald. Ja, Og det er... Det er... en Halvskilling. Danske. Også en 1771, eller hvad? 17... Ja, jeg skulle se. Ja. Men en mønt igen. Tillykke. Tak. Ja. Den siger en 16-17 stykker. Ja, var det svag eller hvad? Hvorfor? Er det en svag lydsag eller hvad? Ja. Altså, men jeg gravede, fordi jeg har fundet diamklip der. Okay. Ikke? Sammen med folie selvfølgelig også, men diamklip også, ikke? Men den her, den står ikke som folie og svinger rundt. Okay. Havn op. Ja. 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 Det er der 16-17. Ja. Og det har jeg altså fundet diam på. Så, derfor. Den er jo til det her. Puslespillet. Ja. Det er det der. Det er ikke rundt der står. Der er sgu da noget sort her. Ja, det er en sølv, halløj. Er det ikke det? Jo, det er det. Ja, lad os se, hvad det er. $16,82 i hvert fald. Okay. Den er sort der. Her på den anden side. Der er 2 løver. 2 skillinger, hvad? Simpelthen en 2-skilling Yes. danske. 16,82. Sølv, så har jeg også fået sølv. Ja, tillykke med det. Jo, Der er de et billede af den. yes. Tændt. Nu vil det være varmt lige pludselig. Ja. Det er... Den var der 29 til 31. Okay, ja. Oppe i første hug i den punkt her. Yes, yes. Jamen, det vil vi da være med til at se, hvad det er, du finder frem. Jo, eller hvad? Jeg synes, jeg kan se noget der.
agtigt. Har du det? Kan vi høre det heroppe? Ja. Ja. Blandt det grønne. Ja, lidt af en klump i vand. Mærkeligt her. Okay. Jo, det er noget grønt sammen med det grønne. Ja, det er klassiker. Det er en Fingerbøl. klassiker. Fingerbøl. Er det lille? Yes, ja, ja. Det er til den lille hånd. Ja, tillykke. Ja, tak. Og her er Detektor King. Yes. Så er du i jorden. Ja, en Synkman 69 til 74. Ja, okay. Er det er højt op? Jeg er rimelig klar at lyde, faktisk. Ja, ja. Så. Grøn der. Der kommer noget grønt her. Noget stort grønt. Gå lige op her. Ja, klassiker. Og det er en af de pæne. Det er femøre. Og de er altid pæne, sådan nogle femøre. Ja, Den kan jeg godt lide at finde. Christian den 10'erne. Ja, Ja. men en stor, flot mønt. Dagens største. største mønt, ja. Ja, største. Og Flottest. tillykke. Ja, tak. Nå Michael, det sidste krav for i dag. Et rimeligt. Det var stabilt. 18-19. Ja. Helt vejen rundt. Okay. Og ej, det er rigtigt. Det øjeblik, det lyder højere. Det lyder sådan næsten under det overfladefod. Jeg har noget, der skal. Det må jeg ikke gøre. Du er lovet fristol. Hey. Halløj, seriøst skal. Er en fad. Ja, det må være en brødkniv. Klinge eller en brødkniv, eller så? Ja, klinge er en brødkniv, jeg tror ikke. Jo. Den har i hvert fald skær og hele Mulchausen. Jamen, Så ja. Tillykke med dagens sidste Ja, båd, så tak. Ja, vil vi se at vandre hjemme igen. det er jo det. Og græsset her har jo været kun enormt højt, så det er ikke egnet til en Legend. legend. Det er det altså ikke. Det er sgu for højt til det. Yes, Ja. men vi vader hjemme. Ses. Ja, vi ses, og god uge derude.